gang jeg tænker tilbage på hovedgaden 84 i, kan jeg tydeligt se ting jeg vil ikke findes der mere. Men det er jo den slags ting der sker. Blinklysene de skifter, og hjemtrafikken går sin gang. Alt liv forsvinder ud af billedet den 9. maj, hvor jeg utålmodigt venter på dig. Musikken en anden, for the American way of life er nu droppet på sted, hvor vi hang som på galleri og udstillede os selv fra 7 til 9. Den fase vendte virkelig til jukebox, gik for fulde hammer uafbrudt, men forsvandt så en dag i selskab med en sort børshej, mens jeg utålmodigt ventede på dig. Traditionen tro ventende på dig.